Sejlcelleanemi er en medfødt kronisk sygdom i de røde blodceller, som medfører en nedsat blodprocent. Sygdommen kan give stærke smerter, skade på organer og tendens til infektioner. Man får sygdommen af sine forældre. Begge forældre skal være bærere af sejlcellegenet, for at man kan få sejlcelleanemi. Sejlcelleanemi ses typisk efter at barnet er fyldt 6 måneder. I det tilfælde vil man opleve, at barnet får en lav blodprocent og måske får smerter i forbindelse med en infektion. Symptomerne på sejlcelleanemi er typisk træthed, og det er fordi blodprocenten er lav. Men man kan også få smerter, og smerterne sidder typisk i arme, ben, ryg og nogle gange mave. Smerterne kan blive meget kraftige, og det er det, man kalder en sejlcellekrise. En sejlcellekrise opstår, når kroppen bliver udsat for stress. Stress kan være mange forskellige ting. Det kan både være kulde, det kan være en operation, det kan være infektion, men det kan også være psykisk stress, såsom stress på arbejdet eller hvis man skal til eksamen. Man kan nedsætte risikoen for at få en sejlcellekrise ved at tage sin medicin hver dag. Derudover så er det rigtig vigtigt, at man undgår at blive dehydreret, og man undgår kulde. Det er også rigtig vigtigt, at man tager forebyggende tiltag, blandt andet modtager de relevante vaccinationer, og at man starter antibiotika, når man får en infektion. Behandlingen af sejlcelleanemi er hydroxycarbamid og folinsyre, som er et vitamintilskud. For at nedsætte risikoen for kriser og andre komplikationer, er det vigtigt, at man starter behandlingen så tidligt som muligt. Og det betyder, at man typisk starter med at give behandlingen, når barnet er fyldt 6 måneder. I nogle tilfælde er behandlingen ikke nok, og man bliver nødt til at udskifte patientens blod. Det er det, man kalder udskiftningstransfusioner. Og det består i, at man tapper patientens syge røde blodceller og giver raske røde blodceller fra en donor. Det er vigtigt, at man tager sin medicin hver dag, fordi den nedsætter risikoen for, at man får en sejlcellekrise betydeligt, og samtidig så nedsætter den risiko for, at man får komplikationer til sygdommen. Der er nogle patienter, der ikke tager deres medicin, fordi de er bekymrede for bivirkninger eller har bivirkninger til medicinen. I det tilfælde er det rigtig vigtigt, at man taler med sin læge. De fleste patienter med sejlcelleanemi lever et næsten normalt liv, hvor de går i skole, får en uddannelse og går på arbejde. Nogle patienter kan have behov for indlæggelse i kortere eller længere tid, fordi de får en sejlcellekrise. Det er også meget forskelligt, hvordan patienter oplever at have sejlcelleanemi i det daglige. Nogle patienter har daglige smerter, mens andre kun har sjældne smerter. Lige nu er man i gang med at undersøge muligheden for at give genterapi til sejlcellepatienter. Det kan potentielt helbrede sygdommen, men behandlingen er endnu ikke tilgængelig i Danmark.